Yo, Red Ultimate Aircraft. Ja. I dag er en helt særlig dag for Johan. Han vågner op i sin seng, glider øjnene og udbryder med et stort smil. Jeg fylder 6 år i dag. Yo. Pludselig lyder der en velkendt Minecraft level up lyd, og en stemme annoncerer level 6 unlock. Men før festen kan begynde, skal der gøres klar til den ultimative Minecraft fødselsdag. Johan tager sin yndlings Minecraft t-shirt på, mens hans forældre hænger grønne balloner op, der ligner creepers. En imponerende kage formet som en Minecraft blok, med et stort 6-tal pryder bordet og gaver indpakket i grønt papir ligger klar. Alt skal være perfekt til drengene fra ulerne. Døren går op, og Johans venner fra ulerne kommer ind. De ser sig omkring med store øjne, og en af dem udbryder: wow, det ligner jo Minecraft herinde. Johan kan ikke skjule sin begejstring og siger: vi skal bygge den fedeste fæstning. Alle drengene jubler, og eventyret kan begynde. Nu går det løs med den vildeste Minecraft-fest nogensinde. Drengene bygger ivrigt med Lego-klodser, der ligner Minecraft-blokke. De skaber fantastiske verdener og kæmper mod imaginære monstre. Johan blæser lys ud på den flotte kage, mens alle synger fødselsdagssang af fuld hals. Konfetti falder ned som XP og rummet fyldes med latter og glæde. Kage gaver og masser af sjov på programmet. Drengene spiller Minecraft inspireret live, hvor de miner efter skatte i stuen og bygger forter og puder og tæpper. De laver deres egne krybermasker og leger fangelege, hvor den der bliver fanget eksploderer som en kryber. Johan åbner sine gaver med stor begejstring. Han får nye Minecraft-figurer, en cool Minecraft-hættetrøje og endda et ægte diamantsværd lavet af skum. Selvfølgelig! Hans venner er lige så begejstrede som ham, og de kan ikke vente med at lege med alle de nye ting. Dagen flyver afsted, fyldt med latterleje og Minecraft-magi, før de ved, at det er det tid til at sige farvel. Johan holder sin yndlingsgave op og siger med et stort smil: bedste fødselsdag ever, tak fordi I kom. Alle drengene råber i kor: